i spil her. Ved at få noget mere information, så er det, at vi laver den her konference i dag sammen med Danske Maritime, hvor vi giver dem noget mere viden omkring, hvad er det, der kommer til at ske, og hvordan kan de gøre sig selv lækker på det her udbud. Og ordren er jo ikke i udbud endnu. Hvorfor så allerede nu holde det her job? Jamen det her, det er faktisk noget, der har været i proces i halvandet år, fordi vi ved fra forskningsstudiet, at det her vil komme på et tidspunkt. Så det er sådan lidt tilfældigt, at det nu de fandt sammen med i den her høje politiske dialog omkring, hvornår det skal indgå og så videre. Det skulle bare ske nu, og det var en god timing, synes vi, og vi har arbejdet på det her længe. Tak for det. Okay. Det var det.